Hej, velkommen til. Velkommen i køkkenet. Vi skal lave efterårsfrikassé, og det bliver med karry, så der bliver lidt varme på os her. Jeg har samlet lidt forskellige råvarer, og tag lige ingredienserne med gran salt, fordi I kan nemlig godt freestyle lidt, hvis I har selleri i stedet for gulerødder osv. Men ifølge opskriften, så skal vi bruge løg, og jeg har hakket nogle ganske almindelige løg her. Et dansk æble, som jeg har skåret ud i tern. Portobello svampe, som jeg har her. Gulerødder, bladselleri og valgfri kål, og det blev hvidkål, 100 gram, det har jeg her. Så skal vi bruge noget karry, vi skal bruge noget æblemost, vi skal bruge noget hakket persille, og så skal vi bruge lidt til at jævne sovsen. Kom med om i køkkenet, så skal jeg vise jer, hvordan man lige kan bikse det her sammen. Jeg har en sauté-pande stående her til forvarme. Jeg har kommet en lille smule ekstra jomfru olivenolie i bunden af den her, lige til at stege i. Og så starter jeg egentlig bare processen stille og roligt med at blanke løgene. Sådan en gylden grundregel i forhold til, når man laver sådan nogle sautéer, frikasséer og sauceagtige ting, så er det altid en god idé at starte med løgene. Løgene er ligesom med til at danne krop for den sovs, som vi skal lave efterfølgende. Det er også vigtigt, at løgene ikke får for meget, det vil sige, pas på, at varmen ikke bliver for høj. Så vi går efter nogle glasklare løg. Så står der i opskriften, at I skal bruge hakket æble, men der står ikke noget om, hvornår det skal i. Og det er selvfølgelig en fejl, men nu viser jeg lige, at de skal i nu sammen med løgene. Så de skal man ned og lige have lidt varme hernede. Og de hygger sig. Svampe. Og I kan bruge hvilken som helst svamp her, der står portobello i opskriften. Jeg tror faktisk, det her det er almindelig brune champignons. Det kommer sig ikke så nøje. Portobello har den fordel, at de er knap så vandholdige som almindelige champignons er. Men i princippet betyder det absolut ingenting. Så tilsætter jeg faktisk karryen nu. Så kan det lige få lidt varme sammen med løg og svampe. Og på den måde ligesom udvide smagen. Og det kan man dufte med det samme, når man kommer karry i, fordi så får den der bløde, lidt stærke karryduft. Så skal vi have noget selleri i. Og lidt gulerødder. Og bare lige lade det snurre med i nogle minutter her. Under omrøring selvfølgelig. Så er det en god idé at krydre lidt undervejs, og så selvfølgelig også krydre til sidst. Så vi kommer lidt salt og peber i nu. Og hvis I tænker i forhold til de 5 grundsmage, så det vi egentlig mangler her er jo noget sødmefyldt. Og så har vi valgt, at i stedet for at bruge grøntsagsbouillon, som man godt kunne have brugt, så bruger vi en sød æblemost til at ligesom at være den, der skal være kroppen i vores frikassé. Nu begynder det at sætte sig det hele. Det betyder, at nu er jeg klar til at komme æblemost på. Jeg har sådan en koldpresset most her fra en lille dansk producent.
som jeg bruger som base. Så skal jeg simpelthen have det på kogepunktet, og så skal jeg bare have det lige til at simre, så jeg får blødgjort mine grøntsager. Nu kan I se, det kommer lige så stille og roligt op her. Vi går jo ikke efter sådan en udkogt grøntsag, vi går efter en grøntsag, hvor der stadigvæk er bid i. Jeg har skåret dem ud i relativt fine stykker her, så de er jo hurtige med. Men for ikke at der fordamper for meget væske, så lægger jeg låg på og skruer ned, så det lige får lidt fat, stille og roligt. Så skulle vi jo også have noget kål i. Og jeg vil godt lige have de hårde grøntsager til at lige blive blødgjort lidt, inden jeg kommer kålen i til sidst. Fordi kålen her, den er relativt hurtigt færdig. Jeg vil ikke have en slasket kål, jeg vil have en sprød kål, hvor jeg stadigvæk har noget struktur tilbage i den. Så den kommer jeg i til allersidst her. Prøv at se en gang her, det er sådan her, I med fordel kan få det til at koge under låg. Bare lad det stå og småsimre lidt. Nu laver vi jo smag her. Mens det lige komprimerer her, så tager jeg lige en ske, så vi kan smage på, hvor langt vi er i processen her. Ja, præcis som det skal være. Meget sødmefyldt, meget karakter og en god, stærk baggrund. Så har jeg rørt lidt kikærtemel op her, som jeg lige bruger til at trække med. Og trække, det betyder at jævne. Men når man jævner med sådan en melryster her, så kalder man det også at trække. Men det er jo bare sådan en kokketing. Vi vil ikke have en alt for tyk sovs, fordi vi skal jo også have vores kål i. Så jeg kører op nu. Sådan. Så kommer der en lynhurtig fart på i med kålen. Og den lægger jeg simpelthen bare lige oven på det hele her. Sådan. Så lægger vi lige låg på og lader den få godt fat. Ja. Begynder der at hjælpe på det. Lidt ned, går lidt stærkt nu, synes jeg. Sådan der. Nu er jeg tilfreds. Smager lidt igen. Det tror jeg, I bliver glade for det her. Prøv at lægge mærke til kålen her. Det er sådan, jeg gerne vil have den. Der skal stadigvæk være struktur i den, men den må godt lige være blødgjort en lille smule. Det her, det ser rigtig fint ud. Så er jeg egentlig klar til at anrette. Jeg ved ikke, om I lader mærke til, hvor hurtigt man egentlig kan lave sådan en ret her. Det er jo ikke sådan noget, der skal stå og koge i flere timer. Så vi
faktisk ret hurtigt komme afsted med det. Lad os gå over til den anden side og så lige anrette herovre. Jeg har taget et par dybe tallerkener, som jeg synes vil egne sig godt til anretningen. Det er jo en grøntsagsret, så der skal være mange grøntsager i her. Der breder sig en livlig duft i køkkenet, og det er der lige til at blive glad i låget af. Lidt sovs skal der jo også til. Og som I kan se, så passer det jo mængdemæssigt ganske fremragende. Vi kan endda få en lille portion mere ud af det, hvis det er det, vi vil. Sådan. Lidt groft skåret persille på top. Og det er jo også antiinflammatorisk det her, så det er jo bare med at give det gas. Så. Og lidt soignering af kanterne. Så er det jo lige før, at vi kan sige velbekomme. Jeg håber, I vil nyde denne her dejlige efterårsfrikassé, som er lavet med efterårets grøntsager, med en lille smule karry, med sød æblemost og frisk hakket persille på toppen. Velbekomme.